Velkommen til meditationen, dit indre lys. Den er lavet til dig, der ønsker at finde tilbage til roen og mærke din egen værdi indefra. Måske kender du følelsen af at tvivle på dig selv. Måske mærker du, hvordan gamle tanker eller ord indimellem står i vejen for, at du kan se dig selv med kærlige øjne. Denne meditation giver dig mulighed for at hvile i din krop, finde ro i dit åndedræt og lad et stille lys minde dig om, at du allerede er nok, præcis som du er. Jeg hedder Susanne og er den tidsrejsende fra Tempus Viator. Jeg vil guide dig gennem denne meditation. Lad os sammen finde ind til dit indre lys. Godt. Og du finder et roligt sted, hvor du kan sidde eller ligge uforstyrret et lille kvarters tid. Et sted, hvor du kan give dig selv lov til at hvile. Gør dig tung i den stilling, du har valgt. Lad dine skuldre falde. Lad dit ansigt blive blødt. Og mærk underlaget, der bærer dig, som en stille påmindelse om, at du ikke skal noget lige nu. Du må bare være. Vend nu opmærksomheden mod dit åndedræt. Træk vejret ind gennem næsen, roligt og jævnt. Og lad luften strømme ud gennem munden i et langt, blødt suk. En indånding, der fylder dig med friskhed, og en udånding, der giver slip dybere end du måske troede du kunne. Mærk rytmen, som langsomt finder sin egen ro. Ikke forceret, ikke styret. Bare en stille bølge, der bevæger sig frem og tilbage. Bliv her et øjeblik endnu. Bare dig og dit åndedræt. Og du lægger nu mærke til din krop. Mærk tyngden i din ryg, i dine arme og ben. Mærk varmen i dine hænder og fødder. Måske fornemmer du små steder, der holder fast. Lad dem få deres plads. Du behøver ikke ændre noget. Bare giv din krop lov til at være præcis som den er lige nu. For med hvert åndedrag
kan du lægge en lille smule mere vægt fra dig. Som om din krop langsomt synker ned i underlaget, bliver tungere, mere tryg. Forestil dig nu, at der tændes et lille lys i dit bryst, blødt og varmt, som en stille flamme, der hviler midt i dig. Med hver indånding bliver dit lys en anelse klarere. Med hver udånding breder det sig en lille smule længere ud i din krop. Først i dit bryst, så i din mave, dine skuldre, og dine arme, ud til dine hænder, dine ben og fødder, hele din krop bliver nu badet i dette milde, varme lys. Mærk, hvordan dit lys fylder dig med ro. Hvordan det minder dig om, at du er hel, som du er. At du er værdifuld. At du er nok. Bliv her et øjeblik endnu og hvil dig i dit indre lys. Hvis tanker dukker op, lad dem bare drive forbi som skyer, mens du bliver i varmen og roen. Og langsomt vender du tilbage. Læg mærke til dit åndedræt igen. Mærk, hvordan det bevæger sig frit ind og ud. Læg mærke til din krop, der hviler trygt. Lad opmærksomheden vende tilbage
til rummet omkring dig. Lydene, underlaget, der bærer dig. Du kan bevæge dine fingre og tæer lige så stille. Rul dine skuldre blidt. Måske stræk dig, som når du vågner efter en dejlig lur. Når du er klar, åbner du dine øjne. Tag dit indre lys med dig videre, som en stille styrke, du altid kan vende tilbage til. Tak fordi du lyttede med. Hvis meditationen har været hjælpsom for dig, kan du vende tilbage til den, når du har brug for at finde ind i dit eget lys. Du finder flere meditationer her på kanalen, og jeg vil glæde mig til at guide dig igen.